Hej og velkommen herinde på Rick Mantis. Jeg er kommet snart i 400 abonnenter, subscribers. Jeg er på 384. Så jeg siger tak, og det går virkelig, virkelig stærkt, synes jeg. Hold da, synes du ikke det, Balder? Jeg startede bare for at være 300 ikke engang et år. Det her, det er for et halvt år siden. Jeg vil sige tak, fordi I så med i den her klip her, og for jer 384. Og jeg kunne ikke have gjort det uden jer. Jeg får rigtig mange flere her på det seneste, og det går bare stærkt nu. Rigtig stærkt. Og jeg er lige blevet klippet. Ja. Til vi ses igen, for nu skal vi i gang med det rigtige indhold. Vi skal spille Call of Duty episode 6, Søg og Find. Og til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok og join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Velkommen herinde på WikiMTS. Husk at like og skyd en subscribe, så du kan være del af WikiMTS Group. Og vi skal spille Call of Duty igen, og jeg tror det er episode 6, hvor vi skal op imod tyskere, tror jeg der er stadig her. Og ja, jeg kan ikke se ud af de her briller overhovedet. Eller jo, det kan jeg faktisk godt, men jeg ser ikke helt klart. Det er derfor, jeg har briller på, så jeg synes, vi skal tage og komme i gang. Og, First platoon, listen up. Sergeant Moody owes me 50 bucks, because it looks like Operation Overlord was a success. Our British and Canadian friends took most of their objectives. And except for Omaha, all the beach landings went pretty smoothly. The airborne was misdropped everywhere, but the men formed mixed units and accomplished most of the airborne D-Day objectives. I am extremely proud of all of you. As you know, Sergeant Moody and Privates Elder and Martin broke through German lines to get word to battalion headquarters. If it wasn't for their success, HQ probably would not have sent the reinforcements that helped us hold St. Mary Glise. At headquarters, Moody, Elder, and Martin were assigned to silence a German battery at Braycore Manor and faced an entire platoon of Germans with only a handful of men. Well, it seems that someone at command noticed your actions. Our unit has been detached from the rest of the 101st so that it can be used for some special missions behind enemy lines. I suggest that you brush up on your German, gentlemen, and enjoy your R&R while you can. Oh, men ja. Det er vist stadigvæk American campaign. Jeg er i gang med. Tror jeg. An MG42 on the left, with a guardhouse on the right. They didn't spot me. Let's hope. Captain Price and Major Ingram? Probably in the big house up the road. Martin, you take point, knock out that 42. Yeah, meet us at the front of the chateau. Everyone else, follow Martin. Move! So, this is the revive. Go. Yes. Kom igen her. Jeg kan ikke gemme mig under et træ, nej. Den har ramt alligevel. Er I med eller hvad? Slå ad op. Altså, husk hvad jeg sagde. I skal skrive kommentar. Det er hvad jeg tænker,
er. Jeg ved ikke engang, hvordan det slår. Nå. Jeg kan ikke engang huske det. Nå. Nu har jeg lige mistet halvdelen af mit liv. Ja, altså. Nu skal vi lige have noget liv her. Hvad skal jeg egentlig her? Jeg tror, vi skal videre. At de andre lige er gået på forhånd. Men pas nu på, pas nu på. Den kan man gå igennem her. Kan man skyde igennem hegnet? Det kan man godt. Det kan man godt. Sådan. Åh, vi skal lige sørge for, at vi ikke selv bliver ramt, fordi at spare liv er det mest vigtigste i det her spil her. Oh my god. Nu kommer de ud. Tror jeg, jeg kan huske det. Yes. Jeg har en godt våben her. Sådan. Bliv liggende. Tak. Det var det, og så kommer der nogen herovre. Tror jeg. Oh my god. Så er det løbet fra. Åh, men ja. Lige pas lidt på her. Så bliver jeg forsigtig her. Til videre så er der ikke... Nå, skal vi ikke ind i hoveddøren? Jeg ved faktisk ikke, jeg kan ikke engang huske, hvor vi skal hen af. Nå. Ja der, hvad skal vi? Skal vi lige snakke lidt? Det er mig, der skal foran. Okay, jeg skal foran. Wow, okay. Jeg havde lige øjnene væk fra skærmen lige et kort øjeblik. Ja. Sådan nu. Men husk, I kan være del af multiplayer. Når vi når det til. Hvad vi bare har. What? Oh, he's good. Has some grenades, I mean. Oh, the rest, my guy. Quick. Jeg ved ikke, om jeg overlever det her, når de skyder så kraftfuldt mærkeligt. Okay. Ej, så holdt de op med at skyde nu, når jeg var på vej herind. Det var ikke sjovt. Så gik jeg splittet min tid for at gå herhen, bare for at undgå at blive skudt. Og så var de færdig med at skyde. Fordi de havde nakket dem alle sammen, tror jeg. Ja, tror jeg, skal nu nok. Er du klar? Altså, vi ser! Hvad er det? Baby! Get in there, grab any docks, knock out their communications, then meet back up with us. Yeah. Sergeant Moody and I'll find you in Ingram. Come now. I'm dead. Okay. Hvad skal vi? Skal vi hygge os i sengen, eller hvad? Nå, hvad skal vi? Hvad skal vi? Hvis kom på. Jeg har altid dukket op lige her.
gør det ikke. Det er nok fordi jeg satte den så nemt der. Kom nu. Ja. Kom nu. Yes. Fik dig. Og der skal komme en her i hjørnet igen. Vi skal lige reload her. Reload and fire. Ej, er det virkelig sådan en come on, der burde da. Haha. Nu er vi skal sted. Godt om. Der er ikke nogen der. Kom der, skrejt. Så går jeg derhen, og så skyder vi her. Yes. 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 Åh. Oh. Godt. Ikke med alle. Nej, nej. Godt. Det er noget, vi skal her. Jeg går hen og skyder. Og skyder. Sådan. Og vi fortsætter hurtigt som muligt. Sådan. Ud, ud, ud. Så skal vi ud igen. Og så kommer de selvfølgelig fra den anden vinkel af. Har jeg ret? Fordi nu har vi klaret det. Så kommer de selvfølgelig fra bagholdet af. Hvor vi lige er gået hen. Nej, den var. Nej, det er heller ikke den var. Det er den her vej. Og så kommer de her selvfølgelig. Og så får jeg et chok, tror jeg. Nej. Jeg vidste det. Men jeg fik ikke et chok. Yes. Okay, det blev lige til en pandegale. Hvad sker der? Nej. Ja, jeg reloader lige her. Og fortsætter den her. Der er ikke nogen række fra under. Der. Det er en snyder, den der. Det er en snyder. Der, gå der ind. Gå der ind. Hvorfor skal jeg altid ofre mig? Jeg skal hele tiden ofre mig. Det er så irriterende. Ja, og så sparker de døren ind, og så. Jeg ved ikke, om de sparker alle døren ind, og så bliver vi cornered. Nu går vi bare derop. Og så man. Skal jeg lige her. Hvis det her. Det her. Det tror jeg i hvert fald ikke. Jeg tror faktisk, vi skal den her vej for at være bunden ærlig. Der var lidt liv, og der var lidt liv her. Sådan, nu kan vi klare sin lille smule igen, og vi skal den her vej. Jeg hedder, og så åbner du i døren. Nej. Det var heldigt, jeg ikke blev råbt. Lige i fjesen, sådan. Og Okay. Der er ikke mere liv. Godt. Hvad skal vi? Hvad sender jeg det for? Så åbner den. Det er under, og så nakker vi ham. Sådan. Godt. Sådan. Kort over. Ikke noget, vi skruer lige lidt. Hvad er en mærkelig ting, vi skruer her? Og vi skal gå. All right, guys, we're moving on. Hvad er det? Godt op. Pas nu på. Sikker på, at vi skal den vej. Der er også en anden vej, for den sikkerheds skyld. Godt. Man kan vælge vej, men det er ikke gjort noget foran skæld.
Og nu bare ned. Sådan. Det er virkelig intens nu. Jeg tror faktisk, det er det, American. Don't stop now. Det er simpelthen langt på den måde. Stand back. We're gonna den er mere intens. Ja, jeg vil ikke have splintet. Så rammer jeg jo en gang. It's me, Americans. Oh, he's gone. Made quite a racket, didn't you? That's quite all right. I can still walk. Captain Price, Captain Foley. Where's Major Ingram? Oh, we have fooled him. This from McGram. Ingram, or not. Awesome. And man, hold up. Okay, nu bliver det spændende, for nu skal vi opad igen, og vi skal redde ham. Ja, fik noget liv, jeg skal nok liv, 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 liv. Godt. Og vi skal bare ud herfra så hurtigt som muligt, så vi kan redde vores egen skin over ham, vi har. Wow! Ej! Det er nok det, jeg lader det til. Okay. Ej, så smider du en grønning, så jeg er tvunget til at gå herom. Det var ikke særlig det her. Det var godt, Lars. Godt. Ja, for helvede. Åh! Oh! Undskyld. Det var ikke sådan lige en. Help Captain Price out the window. He's been hurt. Godt. Så er det ude herfra. Tror jeg. Og hvorfor går vi egentlig den her vej, når man siger, hvis vi går den her vej? Tror jeg, fordi vi skal lige vej rundt. Nu er vi færdige. Yes! Så husk at like og subscribe i min kanal, så at du eller I kan være en del af Wicked Magic Crew. Og ved du hvad? Det kan være, at det her bliver epic, fedt, sjovt, at vi skal i gang med at multiplayer. Jeg ved ikke, hvornår det bliver, men I kan adde mig inde på Steam. Jeg hedder Wicked Magic, og det skal nok blive rigtig sjovt. Det kan være, at jeg laver en ny intro, hvor jeg fortæller både min Steam-konto, eller Steam-konto, min Steam-log, så I kan se, hvad jeg hedder derinde, og min Origin, ja, og min Discord, ja, så jeg kan være del af Discordet, det har jeg helt glemt. Så jeg laver måske snart en ny intro, hvor den fortæller min Instagram, Facebook, Discord, TikTok, og så mange, hvad jeg har. Jeg bruger ikke så meget Twitter. Så jeg skal godt være, at jeg fjerner den. Bare sådan. Ja, måske. Men jeg har den. Så til vi ses igen, når jeg skal videre med, spillet. Hej hej.